For healing. Fint at din kom heks. Lad os se, er det den jeg har klar? Ja, den har jeg klar. Fugle. Ad ad. Der er et par dumme rosser. Fusk, brudder! Der er også brudder hos mig. Dumme valrosser. Nå, det var valrosser. Det er sådan, jeg sagde, der var nogle rotter. Hold de røv. Det var godt ramt. Okay. Stille og roligt. Okay. Okay. Den har jeg taget. Ej, den skulle jeg ikke have. Hans mask. Åh, fuck. Ja, okay. Var en mand, som jeg skulle befri inden fra fængsel. Han var inde. Så da jeg befrier ham. Kom ud, så siger han, nu tager jeg alle dine ting, du har på dig. Så tog jeg den slikkepinden fra ham. Så begyndte han at angribe mig. Så kom det der, hvor man ser i slow motion, når man slår ind. Finder jeg det, så hugger jeg hovedet af ham med slikkepinden.
Oh, lang skud. Det er sgu ikke,